Goddag alle sammen, og velkommen til endnu en video thing fra Lupinvej-podcasten. Mit navn er Nicolaj von Jensen, og vi skal kigge på Dead Space, som lige er udkommet i dag. Og jeg har spillet det gamle rigtig mange gange, og jeg er meget spændt på at se, hvad den her remake den ender ud i. Hvis I synes, jeg taler lidt lavere, end jeg plejer at gøre, så er det fordi, at min kone, hun er i gang med at gøre nogle ting, som jeg helst ikke vil forstyrre hende. Dead Space Remake blev annonceret tilbage i, 2021? Jeg var sådan lidt skeptisk omkring det, fordi at Dead Space er stadigvæk et rigtig, rigtig godt spil, som bare i sig selv. Så jeg er meget nysgerrig på at se, hvor meget der er blevet ændret, hvad der blevet gjort anderledes i det her. Af hvad jeg har set af det, så ser det meget pænt ud, af det jeg vil sige. Og jeg har sat spillet til ikke at køre performance mode, men bare i whatever det ellers kalder det, fordi den hedder bare performance mode on eller off. Og hvad det betyder, det ved jeg så ikke lige. Det finder vi ud af sammen. Så jeg tænker bare, at vi starter bare. Så ser vi, hvad der sker. Nye ansigt også. Jeg havde ikke forventet faktisk, at de havde været inde og ændre, skulle sige, de FMV'erne, skulle jeg til at sige, men det er det ikke, men cutscenesen inde i spillet. Wow. Men der er det så. Such a little thing. That's her. Nicole? Yeah. First of all, for her in weeks. We're 5 minutes out, you still got that thing on repeat? Guess you really miss her. Fishermer is not a job you turn down, but 6 months apart with only vid calls, it's rough. Easy to say the wrong thing. I don't blame you. I'd listen to my girlfriend over him and recite. Han snakkede ikke i det gamle spil. Forewarned is forearmed. Så det er også en ny ting. So you keep saying. Here we go. Oh, controlleren går helt amok lige nu. Imagine 6 months staring at that chunk of rock. To an independent miner, that's paradise. DJ7 is one of the richest mines in CC history. Jesus. Some prospecting team set up for life. Man. Now where is she? Ret sikker på, at de har skuespillerens rigtige ansigt, det der, som jeg lige husker, hvordan han så ud. What a beauty. Jeg ved, om de har gjort det på alle sammen nu. Det faktisk ligner dem, som de rent faktisk er. Why is it so dark? We should be able to see our running lights. Yeah. I'll get us into hailing range. Someone's got to be waiting up for us. Just be careful on the approach. I'm not taking any chances with the CEC. Oh, hvis I hører en masse baggrundslyd, så er det igen. No chances, min kone er i gang. Is that why you were digging into my personnel files ting. Before we left? You track your file access? I'm a computer analyst. Comes with the job. I ran standard CEC background checks, Miss Daniels. If you want to work in the big leagues, you have to play ball. Jeg har elsket det gamle Dead Space. Visceral Games, de lavede 1'eren og 2'eren var fantastisk. 3'eren var okay de første 8 timer. Altså efter det, så gik det bare galt. Det var jo et underligt take EA lige pludselig. Der var en periode, hvor EA lavede en masse interessante singleplayer-orienterede spil. Mirror's Edge for eksempel var en af dem. Og Dead Space var bare en af de her, der bare sådan sneg sig lidt frem, og de var gode til at lave god marketing for det, hvor at udviklerne sad og snakkede om, hvordan de havde lavet alle de squishy, klamme lyde, og hvad de havde modelleret. Fjenderne efter, at de havde siddet og skulle sidde i, sådan nogle car victim ting, altså sådan folk, der var kommet til skade, og så videre, sådan aggressive ting. We're off course. Daniel. Guidance system override is responding. Shit.
shit! We're coming in too hot! It's gonna smash us into the hull! Chet, aim for that emergency stabilizer! There! The blue light! It might slow us down! Guys, drop the flash shield! Everyone brace yourself! Genial måde at synes jeg stadig det her. Sparer lidt på budget. Bare luk af. Giver en god effekt stadig. Everyone okay? I'm good. I'll live. Hey Johnson. Det er jo sjovt igen det her med at se Callisto Protocol, som jo er lavet af mange af de samme. Som lavede det originale Dead Space, men i min holdning, det var bare slet ikke. Det var ikke et godt spil. Det havde nogle interessante ting med sig, men det var bare ikke sjovt på spillet. Dead Space var et take på Resident Evil-genren, Resident Evil 4, da det var populært, og ligesom at lave det mere action-orienteret. Damn, lyseffekterne er vilde. Oops. Get your helmet on, Isaac. Mm-hmm. Arrivals. Så var det bare fedt, at det man spillede, var ikke den sædvanlige sådan super marine dude. Det var man spiller bare en ingeniør, der er ret uheldig med alting. Stadigvæk det her fede. Wow, hvad var det? User interface, de kører med. Hvor alting ligesom var in-game, i stedet for at det var noget, du gik væk fra karakteren af. Det kan jeg huske, det blev på en masse sådan meget intense moments, hvor at man sådan, ej, jeg vil gerne kigge herind, jeg skal gøre et eller andet med min inventory, og så bliver man bare dræbt. Det ser flot ud. Damn. Mm-hmm. Der er stadig den der. Nu kommer den der. Der er nogle mapping, du kan lave med controlleren. Så den her, som normalt bare viser dig vejen, hvor du skal hen. Den kan du vist mappe til, at den popper kortet op, som er en ny ting, som var en ting, som jeg tror, de havde i toren, som jeg lige husker det. Fordi det, de jo har gjort åbenbart nu med rumskibet, du er på USG Ishimura, det er, at det basically er semi-open world, hvor før det var det, at du gik fra sted til sted, og nu er det mere sådan et, at du går stadig fra sted til sted, men du har mulighed for at gå tilbage og sådan Metroidvania lidt rundt i nogle af banerne, som jeg kan forstå det. Hvilket lyder interessant og en fed måde at sådan gøre det lidt nyt, så det ikke kun er en straightforward remake, så der er nogle nye ting basically der. Der er vist også noget med, at der er nogle sidequests og sådan noget. Så jeg er meget nysgerrig på at se, hvad det ender ud i. Det er bare en fed start. Så den mode, jeg har lige nu sat spillet i, som ikke er performance mode, jeg tror bare, at den kører det i 4K, og muligvis har noget ray tracing stuff kørende. I can't reach security. Same for the chief engineer. What is wrong? Alt det der, det er nyt. Alt det talen, det han talte ikke i det gamle. Hvilket er ret nice, at han taler nu, fordi det gør, at han har lidt mere en tilstedeværelse. Hjelmen er meget anderledes faktisk. Den er mindre lysende. Den plejede at være det lidt øve over, på en eller anden måde. Det var nice, den måde, den lyste på i det gamle spil. Men whatever. Det er sådan det. Den ser nice ud. Suiten ser selvfølgelig meget mere detaljeret ud. Healthpacken, der om bagpå.
det her spil, da det udkom, var fucking semi-revolutionerende inden for sådan den genre af, hvad det her er. Puh, prøv at se. Fuck det. Ups. Looks good. Someone left in a hurry. Where's the security key? En anden ting, jeg også har forstået, det er, at der er en masse nye, sådan nogle, hvad hedder det, notepads og audio recordings og så videre, du kan finde nu, som forklarer lidt mere om, omkring verden og, det, og skibet, du er i og så videre, hvad der egentlig er sket. Stadigvæk, interessant, vi kører stadigvæk safe stations. Does anyone else smell that? Fedt, de ikke har fjernet den. Det havde jeg sådan lidt forventet, fordi det var den første ting, de ville ændre på, fordi en lidt, det er en aggressiv måde at lave safe games på, at du skal løbe, og så bare håbe på, at du overlever, indtil du når den næste safe point. Og sat med mørkt. Oh god, that smell. What have you got, Isaac? Shit. It's not just comms with the guardian system. Nå, lige den måde, de er sådan, at de sådan interaktionen med ham, med Isaac, er meget mere naturlig nu, fordi han også kommunikerer tilbage til dem. Han er ikke bare sådan dude, der bare står ude i ingenting. Okay. Det var så fucking scary, det jeg spillede det. Hvad er det, tilbage i 08, eller hvornår fanden udkom det? 09, noget af den stil. Damn, lyseffekterne. Det giver den der følelse af sådan den der Doom 3, hvor at alting, alt grafikken, lysdesignet, skygger, var sådan meget var placeret på, sådan for at give en bestemt tone. Ja, det er stadig creepy. Okay. Let's get the fuck out of here. Jesus! Ja! Har vi den stadig? Kan jeg se? Yeah. Han er drenched in blood. Nice. I like it a lot. En ting, der også var fedt med spillet, det er, at Isaac er jo ikke designet til at være, som sagt, han er ikke designet til at være en space marine. Han er designet til at være en engineer. Men så alle hans, hvad skal man sige, alle hans våben er sådan set bare engineering, altså sådan mining equipment våben. Og det er jo, det er også en klassisk. Got off their limbs. Se, plasma cutter stadigvæk. Så alle hans våben er basically designed til at være mining equipment stuff. Så de er ikke lavet til at skulle plukke fjender med, men det resulterer sig ved at være ret godt. Det er den måde, du dræber fjenderne i det her spil, det er ved at skyde deres, som det står på tavlen, cut off their limbs. Og det er vitterligt det, du skal gøre. Du har den her. Og lad os se, hvad den har de har. Okay, så den her, den basically, den ændrer sig så i forhold til, hvor projektilet vil være. Og i forhold til den fjende, du nu skal dræbe. Så det her med at for eksempel gå efter deres arme, eller gå efter deres ben, for at få dem til at lægge sig ned, og så videre, og så gå hen og så motherfucking, you stomp them! Yes. Stomp. Det virker bare som om, at alle lydene igen, og som jeg forstod det også, alt er jo blevet, hvad skal man sige, redone fra det gamle af. Så her, der kan vi klippe den der.
Så ligesom i Resident Evil-spillene, hvor man altså kigger efter, hvornår kom blodet ud af dem, så ved man så, hvor de døde. Med det samme, at, med det samme, at equipment popper ud af dem, så ved man, så er de døde. Ah, der er stadigvæk god fjollet ragdoll at gå ind i fjenderne. Jeg kommer nok til at spille det på performance mode, fordi at, jeg vil gerne have det op i de 60 fps. Men det her, det er sådan set mere bare for at vise, hvordan spillet i fuld, i hvert fald hvad PS5'eren kan levere på fuld detaljegrad, ser ud. Og der kommer der en løbende her, som jeg husker det. Yeah! Så alt det her er sådan, altså er rimelig tro mod det originale, andet end Isaac selvfølgelig snakker lige pt. Activate. Security request retrieved. It didn't die. We shot that fucker right between the eyes and it didn't die. Smith had to shoot its fucking arms and legs off. For God's sake, send help! Men det er jo, altså igen, det er jo en serie, som folk har ønsket, at på en eller anden måde komme tilbage. Om det så er det her, om det er den rigtige måde at gøre det på, at det ligesom er en remake-måde, det kommer tilbage på. Men mere bare det, at folk begynder at snakke om Dead Space igen, det er det, der er det nice ved det. Oh my god, Isaac. You made it. Just. Ja, den der scene, det her var fuldstændig mindblown, da jeg så det i det gamle spil. Den måde, de står på den ene side og står over derovre og snakker, men jeg kan se dem i videoen. Oj. Some of them were wearing Ishimura uniforms. They're the crew? How the hell can they be the crew? Look at them. We need to get to the bridge. There's 1,000 people on board. Someone will be there. We can't. The tram system's wrecked. Everything's locked down because of the quarantine. And you're both repair techs, so how do we do this? There's a broken tram car blocking the tunnel. It's gridlocked the system. Men ja, det lysdesignet er jo selvfølgelig blevet meget bedre, men det er bare den måde, de sådan lighter alting på, og alt det environment storytelling, der var i det originale, det kan jeg kun forestille mig bliver, hvad skal vi sige, forbedret den oplevelse. Yes, det er nice. For mig der er det nice at kunne få lov til at spille et af mine yndlingsspil i sådan en super hyped up grafikudgave. Det synes jeg er nice. Wow, der er mange ting. Så på den måde er det måske den rigtige måde at sådan lave en genoplivning af den her. No side missions available. Okay. Den her franchise, så jeg er ret sikker på, at det der er noget, det ligner, det er noget ray tracing, for jeg kan ikke få det til at, ja, det ligner en ray tracing. Det er måske den rigtige måde at gøre det på, at lave et remake, for folk til at snakke om serien igen. Man kan stadig godt slå. Så det enten går hen og bliver, at vi får et Dead Space 2 remake. Dead Space 2 er stadig min favorit af de to her. Cut off limbs to kill enemies quickly. Dismember enemies. Eller at det her, det er måske det, der fører til et helt andet. Det næste, whatever Dead Space, der kommer. Yeah. Så jeg ved ikke, hvor godt man kan se det. De der limbs der popper op. Så det, de har gjort i det nye her, er at for at hjælpe, bare som spiller, for at finde ud af, hvor meget af limbsene basically sådan gået i stykker, for at vise, hvad skal man sige, for basically, du skal ikke bruge for meget ammunition jo, i det her spil. Det er survival horror spil. Så det, de har gjort nu, det er, at de går ind og, sådan, og viser, at nogle af lemsene bliver mere og mere beskadiget. De har markedsført det som en bestemt ting, men noget med et eller andet lems cutting something something. Men basically, det går ind og bare viser, at en del af en fjende er blevet mere skadet. Så gå efter den her del, basically. Hvilket er interessant,
at de gør det. Det er nok en ret fed... Wow, det her... Sorry, jeg blev lige helt stille, for jeg var bare sådan, det her er helt nyt. Som jeg lige husker det. Jeg husker ikke, at der var sådan circuit-ting, der kunne åbne forskellige steder. Jesus. Og notes tilbage, nice. Det er jo en fed blanding af alt fra sådan Alien 1 til Event Horizon, det der gotiske design, de kører i det. Det er bare nice. Se her. Jeg ved ikke, hvor meget mere jeg har lyst til at vise af det, mere bare fordi, at det er sådan et af de her spil, man bare skal opleve. Det kan være, jeg oplever der noget senere af det igen. Og ja, jeg spiller på easy, cause I am a scatty cat. Jeg er ikke god til den her type spil, men jeg elsker dem alligevel. Wow. Isaac, don't bother shooting those fuckers in the head. Doesn't even slow them down. Okay. Oops. The only way is hacking them apart. Those arms, legs. Does that even kill them? Or do they just stop moving? Så senere i spillet, så får man noget, sådan kinetic armor, det hedder. Ja, så der kan I se det lidt tydeligere der, sådan den måde. Åh, oh, gå væk. Ah. Men ja, senere i spillet, der får du sådan nogle, telekinesiske, eller hvad hedder sådan noget, kræfter, Jedi powers, basically. Så du kan tage fat i nogle ting, og smide rundt, og dræbe fjender med det, og solve puzzles, og alle de der forskellige ting. Men det er først en del senere. Det her er mere bare mig, der var nysgerrig på, at lige at kunne få lov til at vise jer, sådan det absolut første af spillet. Der bliver introduceret en form for sådan en AI director i spillet, som skulle gøre det langt mere creepy. Det er sådan, det er ikke kun at den bare indsætter fjender. Det er sådan at den også begynder at styre sådan lyset, tænder og slukker lys, starter en vent med at komme luft ud af den eller whatever det end måtte være, eller steam er det vel. Så nogle interessante ting i hvert fald til tilføjelser de har kommet med. Men ja, det her, det ser nice ud. Det ser rigtig nice ud. Nu er vi tilbage der, hvor vi var før. Rescue, or replace the damage drone, bla bla bla. Jeg har lyst til at udforske. Men ja, en virkelig, virkelig god serie, der også havde nogle nice spin-offs for, jeg tror det var Nintendo Wii, havde en, der hed Extraction, som var ret fed også. Det var sådan lidt mere sådan on-rails shooter. Så der er en eller anden, man kan åbne derinde. Der er en masse underlige små tilføjelser, de har lavet, fordi det, der var i det gamle spil, der var alle de der røde døre, du ikke kunne komme ind af. Så er det sådan nu, at man potentielt kan komme ind af dem? Er det dem, der er måske sådan lidt Metroidvania-type døre senere, når du unlocker X ny ting? Fordi den her der, den vil bare have mig tilbage lige nu. Så jeg har nok kigget det meste igennem, hvad der er at kigge igennem her.
Okay, lad os prøve på noget her. Ja, der er døren. Hey, det, vi får sgu da det der lige midt. Det der kinetic stuff. Jeg skal lige, jeg bliver nødt til at komme derned, fordi jeg husker, der var det vildeste lyddesign. Når man kom herned. Scary. Very scary. Så kom lidt videre. Jeg er bare nysgerrig. Jeg skal se det hele. Jeg har lige siddet og spillet toren. Stasis module. Okay, vi bliver allerede introduceret. Jeg havde ikke glemt, at man allerede får det der. Fordi hvordan kommer man igennem den her dør? Spaghetti, jo. Det er basically, den laver lige nu, den laver den mest bare sådan en stasis ting, at den bare sætter ting i, gør ting i slow motion, så det er nemmere for spilleren at dræbe diverse bad guys. Stasis pack. Noise. En lille saving bank saversen. Altså, jeg tror, at det er nok lige, det er nok lige det første. Så det her er vist noget, at AI director ting, som er nyt. Jesus Christ. Åh, det er så scary, det her spil. Det ser så godt ud, men det er så fucking scary. Men ja, det er det nye Dead Space remake af etteren af Dead Space 1. Det kan være, at jeg uploader lidt mere, men jeg tænkte, at lige komme... Madpack. Kom lidt i forløb med at få lagt noget op så hurtigt som muligt om det. Det ser nice ud. Det virker til at være basically, hvad jeg havde ønsket, plus mere. Han virker, som om han styrer lidt bedre også. Sådan... her er lidt bedre. Alting er bare sådan mere poleret, selvfølgelig, men det burde det jo sådan set. For det burde det jo gerne være. Så ja. Det er sådan, at de spiller. Jeg kan ikke stoppe. Når først jeg er gået i gang, så kan jeg ikke stoppe. Skal vi lige kigge her. In the Bay of Dreams. You okay, fella? Jesus! Okay, vi stopper bare her. Det var endnu et lille hurtigt lille afsnit af, af en videothing-afsnit til Lupinvej-podcasten. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal slutte det her, fordi det creepede mig sygt meget, det der ansigt. Dead Space, det er ude nu på alle konsoller. Eller alle de nye konsoller til på PC også. Så indtil næste gang, så er mit navn Nicolai Fung Jensen, og vi ses. Hej.